Har du nogensinde lagt mærke til, hvordan din balance ikke længere er så fast som før? Måske er du begyndt at støtte dig til væggene, når du går rundt i huset, eller måske tager du mindre og mere forsigtige skridt på ujævnt terræn. Det sker så diskret, at vi næsten ikke bemærker det. Men sandheden er, at balancen ikke forsvinder fra den ene dag til den anden. Den går langsomt tabt som resultat af 5 almindelige fejl, som de fleste mennesker begår, men som heldigvis kan rettes. Og den gode nyhed er, at når du kender disse fejl og de enkle løsninger til hver enkelt, kan du ikke bare bremse tabet, men endda genvinde den selvtillid, du troede, du havde mistet. Derfor vil vi i denne video vise dig disse 5 fejl og forklare, hvordan du undgår dem og praktiserer enkle skridt for at få balancen og sikkerheden tilbage, selvom du er fyldt 60, 70 eller 80 år. Før vi går i gang, vil jeg gerne bede dig om en lille tjeneste. Hvis dette indhold hjælper dig på nogen måde, så giv det et like og del det. Det motiverer os til at fortsætte med at dele tips, så du kan leve et mere sikkert og aktivt liv. Den første fejl er at overse vigtigheden af fødder og ankler, fundamentet for vores balance. Mange tror, at balancen kun afhænger af benene eller rygsøjlen, men det hele starter med fødderne. De registrerer underlaget, sender informationer til hjernen og tilpasser kroppen ved hvert skridt. Med tiden, især hvis vi sidder for meget eller bruger sko, der begrænser bevægelsen, bliver musklerne i fødder og ankler sværere. Måske mærker du ingen smerte, men manglen på styrke her kan være begyndelsen til fald og en frygt, der vokser. Heldigvis kan du genopbygge denne styrke. Enkle øvelser, som at gå barfodet et par minutter om dagen, løfte hælene gentagne gange eller bevæge tæerne, hjælper med at genopbygge denne vigtige forbindelse. Når disse muskler vågner op igen, reagerer kroppen bedre, skridtene bliver fastere, og din selvtillid vokser. Den anden fejl opstår, når vores reflekser bliver langsommere, uden at vi lægger mærke til det. Nogle gange snubler vi over små forhindringer eller reagerer for langsomt på en ubalance, og det er et advarselstegn. Reflekserne er kroppens første forsvar mod fald, de hjælper os med at undgå forhindringer, rette op på tyngdepunktet og forhindre styrt. Men med tiden, hvis de ikke stimuleres, falmer de. Heldigvis kan du, ligesom med muskler, genaktivere dine reflekser med enkle og sikre øvelser. Bevæg dig hurtigt fra side til side, kast en lille bold fra hånd til hånd, eller rør ved genstande med lukkede øjne. Alt dette hjælper med at genopleve dine automatiske reaktioner. Disse øvelser kan virke enkle, men de har stor betydning. De giver kroppen evnen til at reagere hurtigt og beskytte dig i kritiske øjeblikke, som når du går ned ad trapper eller bevæger dig på ujævnt underlag. Den tredje fejl er at glemme styrken i kroppens kerne, det såkaldte core-område. Denne region, der omfatter mave, lænd og torso, fungerer som et sikkerhedsbælte for rygsøjlen og for balancen. Når kernen er stærk, bliver kroppen mere stabil og modstandsdygtig, men når den svækkes, bliver holdningen krumbøjet, bevægelserne usikre, og risikoen for fald øges. Mange tror, at det kræver hård træning i fitnesscenteret at styrke kernen, men det er ikke nødvendigt. Enkle handlinger som at sidde oprejst et par minutter, rejse sig fra en stol uden at bruge hænderne eller stå op med maven let spændt aktiverer allerede disse muskler. Disse små øvelser kan laves derhjemme, sikkert og nemt, og de hjælper med at genvinde kontrollen over din krop. Når kernen vågner, bliver selv reflekserne skarpere, og følelsen af stabilitet vender tilbage i hverdagen. Den fjerde fejl er at stole for meget på synet og glemme de andre sanser, der hjælper med balancen. Det er naturligt at ville se, hvor man træder, men med tiden bliver vi alt for afhængige af øjnene for at kunne bevæge os sikkert. Når lyset mangler, eller omgivelserne er ukendte, mister kroppen en vigtig del af sin orienteringsevne. Det skyldes, at der findes et balancesystem i det indre øre og labyrinten, som registrerer kroppens bevægelser og hjælper med at holde os oprejst, selv i mørke. Men ligesom resten af kroppen har det brug for at blive trænet for at bevare sin funktion. Du kan begynde med enkle øvelser, stå tæt ved en væg og luk øjnene i et par sekunder, gå en lige linje med blikket rettet fremad og mærk underlaget med fødderne, eller drej hovedet langsomt fra side til side. Disse sanseøvelser hjælper med at genopvække kropsbevidstheden og giver dig mere selvtillid, også når synet ikke er nok. Til sidst er den femte fejl at lade frygten for at falde styre dine skridt, hvilket faktisk øger risikoen for at falde. Denne frygt starter i hovedet og spreder sig langsomt, indtil den forandrer hele måden, kroppen bevæger sig på. Når vi er bange, bliver vores skridt korte og stive, skuldrene synger, og blikket låses fast mod gulvet. Hele kroppen bliver spændt, hvilket gør det endnu nemmere at falde. For at overvinde denne frygt er det vigtigt at møde den forsigtigt og i små skridt.
Begynd med små udfordringer. Gå rundt i huset, gå op og ned ad trapper langsomt og med støtte, eller tag en lille tur udenfor sammen med en, du stoler på. Hvert lille skridt viser kroppen, at den stadig kan bevæge sig sikkert. Med tiden mindskes frygten, og friheden ved at gå blomstrer igen. For den største fare er ikke kun at falde, men at holde op med at bevæge sig af frygt. Nu, hvor du kender disse 5 fejl og de praktiske løsninger, er næste skridt at begynde at træne dem. Husk, balancen forsvinder ikke pludseligt, den forsvinder lidt efter lidt i hverdagens detaljer. Men når du begynder at fokusere på dine fødder, genopleve reflekserne, styrke kroppens kerne, aktivere sanserne ud over synet og gradvist overvinde frygten, genvinder du ikke kun evnen til at gå sikkert, men også friheden til at leve uden frygt. Så find et par minutter hver dag til disse enkle øvelser. Du behøver ikke dyre redskaber eller store rum, kun din beslutning om at tage kontrollen tilbage over din krop og dit liv. Husk, balancen handler ikke kun om muskler og knogler, den kommer fra en tilstand af nærvær og selvtillid. Jo mere du træner, jo mere reagerer kroppen, frygten svinder, og friheden bliver en del af din hverdag. Hvis dette indhold har hjulpet dig, så like, del og fortæl det til nogen, der også har brug for disse tips. For hvert skridt, du tager for at styrke balancen, er et skridt mod et liv med mere selvstændighed og bevægelse. Du kan begynde allerede nu, et skridt ad gangen, roligt og vedholdende. For balance har ingen alder, det kræver kun øvelse og vilje. Og du har allerede vist, at du er klar til det. Udover de 5 vigtigste fejl, vi allerede har set, er der en detalje, der ofte går ubemærket hen, vejrtrækningen. Ja, måden vi trækker vejret på, påvirker direkte vores balance og holdning. Når vejrtrækningen er kort og overfladisk, bliver kroppen mere spændt, skuldrene løftes, og brystet trækker sig sammen. Det skaber en følelse af ustabilitet, som med tiden påvirker hvert skridt, vi tager. Omvendt hjælper en dyb og bevidst vejrtrækning med at slappe af i musklerne, aktivere kernen og bringe mere fokus og ro. En langsom og kontrolleret vejrtrækning, hvor luften trækkes dybt ind gennem næsen og pustes ud gennem munden, hjælper med at forankre kroppen i nuet og skabe en indre sikkerhed. Denne praksis kan udføres hver dag, hvor som helst, og har kraften til at forvandle ikke kun din balance, men også den måde, du håndterer frygt og angst på, som opstår, når kroppen mister tilliden. Et andet punkt, der er værd at fremhæve, er vigtigheden af at skabe en rutine med bevægelser. Kroppen har brug for regelmæssighed for at tilpasse sig og forbedre sig. Det er ikke nok at lave øvelserne én gang og forvente øjeblikkelige resultater. Regelmæssig praksis, selvom det kun er få minutter dagligt, lærer kroppen at opretholde balancen som en naturlig vane. Det er som at vande en plante hver dag, lidt efter lidt vokser den stærk og sund. På samme måde skal balancen dyrkes. En enkel idé er at vælge 3 eller 4 øvelser, du kan lide, og indarbejde dem i din morgen- eller aftenrutine. Denne daglige forpligtelse styrker ikke kun musklerne og reaktiverer sanserne, men styrker også din selvtillid. Og husk, hemmeligheden ligger ikke i intensiteten, men i regelmæssigheden. Det er den konstante praksis, der gør forskellen, ikke overdreven indsats, der slider eller gør ondt. Når vi taler om at gøre ondt, er det vigtigt at respektere din krop og dens grænser. Hver person har sin egen rytme for udvikling, og sammenligninger hjælper ikke. Det, der fungerer for din nabo eller for nogen yngre, fungerer måske ikke for dig. Derfor er det vigtigt at lytte til din krop og tilpasse øvelserne til din virkelighed. Hvis du føler smerte eller ubehag, skal du sænke tempoet eller vælge enklere bevægelser. Det vigtigste er at holde kroppen i bevægelse, men altid på en sikker måde og uden at presse for meget. Denne respekt for din egen rytme skaber et positivt læringsmiljø, hvor kroppen føler sig beskyttet og motiveret til at fortsætte. Og det er netop dette miljø, der gør hele forskellen. En krop, der føler sig tryg, reagerer bedre, lærer hurtigere og styrkes mere effektivt. For at afslutte, husk at balance ikke kun er fysisk, den hænger også sammen med sindet og følelserne. Når du er stresset eller bekymret, bliver kroppen mere stiv, og frygten for at falde vokser. Men når sindet er roligt, slapper kroppen af, og bevægelserne bliver mere naturlige. Derfor er det så vigtigt at tage sig af dit følelsesmæssige velvære. Øjeblikke af fritid, samtaler med kære, hobbyer, der bringer glæde, alt dette bidrager til en mere afbalanceret krop og et mere selvsikkert sind. Og vær ikke flov over at bede om hjælp, hvis du har brug for det. Uanset om det er med venner, familie eller fagfolk, er det at dele vanskeligheder og søge vejledning en del af denne rejse mod at genvinde tilliden til dine skridt. Så invitationen til dig i dag er enkel, men kraftfuld.
Se på balancen som en allieret, der kan dyrkes hver dag, i hver lille bevægelse og i hver dybere vejrtrækning. De fejl, vi har nævnt, kan virke uundgåelige, men de kan overvindes med viden, praksis og tålmodighed. Så prøv at anvende disse tips, tilpas dem til din rutine, og del dine opdagelser med dem, der også har brug for mere selvtillid, når de går. På den måde undgår du ikke kun fald, men baner også vejen for et liv med mere frihed, autonomi og glæde. Trods alt er hvert skridt, der tages med bevidsthed og nærvær, et skridt, der styrker ikke kun kroppen, men også hjertet. Hvis du er nået helt hertil, tillykke med at investere i din balance og din sikkerhed. Jeg håber, at disse idéer inspirerer dig til at skabe vaner, der vil forvandle din hverdag. Hvis du vil, så fortæl i kommentarerne, hvordan du har det med disse tips, og om du allerede er begyndt at øve dem. Husk, du er ikke alene på denne rejse. Hver person, der deler dette ønske om at forbedre sig, hjælper med at skabe et stærkere og mere forbundet fællesskab. Og hvis dette indhold har hjulpet dig, så giv det et like, del det, og følg kanalen for ikke at gå glip af de næste videoer. Der er mange gode ting på vej, altid med fokus på at give dig information, der hjælper dig med at leve bedre og med mere selvtillid. Vi ses i den næste video, og fortsæt stærkt, for hvert skridt tæller.